ene af Valdemar Rørdam. En solsort fløjter bag hertugborgen. Hertugen åbner den gyldne gluk. Ind strømmer duften af tidlig morgen. Klart glimmer blomster og græs i duk. Hans søvn var sød. Han er vågnet sund. I kun en skygge for sindet står, mens ud han træder i park og lund. Ene med alle de svundne år så risler er der de skjulte kilder i anemonernes elverflor, hvis hvide stjerner hans blik forviler, som lyste paradis her på jord. Blot vugger havet sin dybe strøm, det spølger, glitrer af sejr i I ham kun klager en hjemløs drøm, ene med alle de svundne år. Han går til kilderne, de forstummer. Han står ved havet, det sort og gråt. Han ved, at ingen ubodelig kommer. Alt visker dæmpet. Du ved det godt. Den herre, tog blæser af vejr og vind og vandrer hjem til sin høje gård. Men drømmen følger ham uset ind, ene med alle de svundne år. Hans perlepryvede hertuinde er endnu dejlig og kampens løn. Han lærer og skæmter sig glad hos hende og ser i øjet sin ældste søn. Trygt giver han kroner og svær i arv. Stolt frugtbar blomsten af begge svår. Dog isner drømmen hans egen mav, ene med alle de svundne år. Højt blinker spyd, vejer stridsstandarder, med minder fra væg og velv. Ind har han vilje til hundrede farter, og svinger lyst i sit lynsvær selv. Vel op, min hertu, i strid og strøm, har styrken evig sin barske vor. I larmen drukner en hjemløs drøm, ene med alle de svundne år.